When you feel the room, you're here.
rest on us. Come rest on us. Thank you, Holy Spirit. Thank you for being here today. Thank you for filling us with your wonder and with your love. Thank you.
songs to God. Lift up your song to Him. Fire, come. Come down. Let your fire come. Let your fire come. Let your fire come. Fire with fiery love. Holy Spirit, come and light me up. With hands that hold my heart with fiery love. Die du verkünder, ja, fri. Der Dünn smag nur verbi. Du lill, du kämpel, yeah.
skal til at dele nadver sammen nu. Og den her sang, den er i virkeligheden en virkelig god optakt til det. Nadveren er et symbol på det her, som vi lige har sunget om, at Jesus har givet sig selv, sit eget liv for os. Og ved at gøre det, så har han gjort, at der er fri adgang imellem os og Gud. Så alle de gange, vi dummer os, de er bare slettet ud, de er vasket bort. Og så er der bare fri adgang til en hellig, fantastisk, kærlig Gud. Og det fejrer vi i nadveren. Og det er et symbol, vi ligesom tager imod helt fysisk. Vin eller saft som et symbol på Jesu blod, og et lille stykke knækbrød som et symbol på Jesu krop. Og så spiser vi det, og det bliver en del af os. Og det synes jeg er sådan et fantastisk billede. Det er sådan helt fysisk, tager jeg den her fantastiske gave med mig videre i min krop. Det er det, vi skal til nu. Jeg vil lige læse nadverteksten, som også skulle komme op her bagved. Ja, det følgende er, hvad jeg har modtaget fra Herren, og hvad jeg også har givet videre til jer. Den nat, da Herren Jesus blev forrådt, tog han et brød. Han takkede Gud, brækkede det over og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Spis det for at huske på, hvad jeg har gjort. Efter måltid tog han også vinbæret og sagde, dette bærer vin af mit blod, som besegler den nye pagt. Hver gang I drikker det, så husk på, hvad jeg har gjort. Indtil Herren kommer, forkynder I derfor budskabet om hans død, hver gang I spiser af brødet og drikker af bæret. Så Jesus, tak for den her fantastiske gave, du har til os. Tak fordi du har givet dig selv, og at vi får lov til at fejre det ved at tage imod din nadver. Tak fordi der er fri adgang til dig. Der er ikke noget, som ligesom forhindrer os i at være sammen med dig. Tak, Jesus. Ja, så nu foregår det sådan, at der er en station heroppe med brød, der er glutenfrit, så alle kan være med. Og så er der saft eller vin, og så går man egentlig bare ned igennem her og op og tager imod og ud og tilbage til sin plads. Og alle er velkomne. Synden på Jesus Krist er lagt. Du
Ditt blod det flød for mig. Min Jesus, du har vasket bort. Jeg kommer til dig ren og retfærdiggjort. Ja, tusind tak skal I have. Velkommen igen til jer alle sammen. Hvor er det dejligt at se jer. Og også velkommen til dem, der sådan har snedet sig lidt ind under lovsangen. Jeg hedder Marie, og jeg er til daglig arbejder jeg faktisk her i kirken som administrator. Og hjælper Thomas lidt, vores præst. Og så leder jeg også lovsangsområdet. Og jeg skal dele lidt informationer med jer nu her, inden vi går til en kaffepause. Og det første, jeg skal lige fortælle lidt om, det er, at vi faktisk går i gang med Vineyard Kids nu. Og Marie vil lige komme og sige noget om det. Først, yes. Jeg vil lige blive bedt om at minde folk, der har børn i Vineyard Kids. Hvis I kan skrive jer op til Kids Supporter, vi har nogle ledige pladser i december, det kan være så fedt at få jer med. Så kan I selv få lov til at opleve, hvordan det er at være sammen med børnene på en søndag. Det vil være en kæmpe hjælp. Og så i dag, vi skal tale om forbøn, og hvad det er, og hvordan vi sætter os klar til at bede for andre mennesker, og høre, hvad Gud har at sige om andre. Så kom frisk og glæd. Fedt, så hvis du er mellem 3 og 12 år, så er der sted til Vineyard Kids nu. Ja, yeah. Så kommer jinglen. Så fik vi dem sendt afsted. Dejligt. Ja, jamen velkommen her. Hvis du ikke ved, hvor du er landet, så kan jeg lige fortælle, at vi her i Odense Vineyard, så har vi en drøm om at være et varmt fællesskab, hvor alle er velkomne, ligesom de er. Og hvor vi lærer mere om, hvem Jesus er, og bliver, hvad kan man sige, bliver mere som ham. Det er i virkeligheden det, vi drømmer om. Og hvis du har lyst til at være med til det, så er du mere end velkommen. Hvis du er ny, så har vi sådan en Word-bibel, som vi gerne forærer dig. De ligger hernede på bordet, infobordet hernede bagved. Det er sådan en bibel i magasinform. Og hvis du nu ikke er så ny her, men stadig gerne vil have den, så må du gerne det, men den koster så 80 kroner. På stolen rundt omkring, så ligger der nogle kontaktkort. Og hvis nu at du godt kunne tænke dig at blive en del af den her kirke, eller opfatter den her kirke som din, så er du meget velkommen til at udfylde sådan et kontaktkort. Og lige smide det ned i postkassen, der hænger hernede bagved. Og så ved vi nemlig, at du er med. Og så kan du komme på vores adresseliste, og du kan komme til at bruge vores app, som jeg også skal fortælle lidt mere om lige bagefter. Ja, så skal jeg fortælle, at vi har nogle netværksgrupper i den her kirke. Vi er ikke bare kirke om søndagen, vi er også kirke i løbet af ugen. Og netværksgrupper er en af måderne, vi gør det på. Og der mødes vi i nogle mindre fællesskaber i løbet af ugen rundt omkring i private hjem. Og vi har I kan se nede bagved, der hænger sådan nogle plakater, hvor man kan læse lidt mere om dem. Og man kan, det er en fantastisk måde ligesom at dele liv og dele det her, den her rejse, vi er på med Jesus, om at blive mere som ham. Og det kan varmt anbefale i hvert fald at blive en del af, hvis du har lyst til det. Så tjek det her ud, eller spørg en, der ligner, at de har været før, så vi vil rigtig gerne sætte dig i kontakt med nogen. Yes, vi har også den her famøse app, Church Center app hedder den, og den vil vi bare super gerne have til at downloade og bruge, fordi der kan man nemlig se, hvad der foregår i kirken, og man kan se, hvordan er det nu med de der netværksgrupper, og man kan også lige rette, så vi har de mest opdaterede data på dig og sådan noget. Så det vil være mega fedt, hvis I vil bruge den. Yes, og nu skal jeg fortælle noget om noget, der bare er mega, mega spændende. Endnu mere spændende end appen. Der sker nemlig det, at vi skal have
indsat vores helt egen Benjamin som assisterende præst i Odense Vineyard. Og det er jo sådan, at vi har to fantastiske præster, Sara og Thomas, som har startet kirken her. Og for et år siden, så fik vi også en rigtig dejlig præsteintern, Sebastian, som leder Vineyard Vollsmose. Så, men det, der simpelthen skal ske nu, det er, at Benjamin, han har simpelthen rodet sig ud i at sige ja til at være assisterende præst i Odense Vineyard. Og det er historisk for os, og virkelig noget, vi er så mega glade for og taknemmelige over, at Benjamin har sagt ja til. Det er bare en kæmpe velsignelse for os som kirke. Så det, der sker, det er, at den 4. december, så indsætter vi Benjamin ved gudstjenesten der, som assisterende præst, og der bruger vi noget tid på at bede for ham, og hæppe på ham, og bare give ham en kæmpe krammer, og så spiser vi noget kage også. Så det håber jeg virkelig, I har lyst til at komme og være med til, og ligesom fejre den her historiske begivenhed. Ja, så vil Thomas sige noget spændende. Jeg skal sige noget lige så spændende, nemlig penge. Yay! Wow, det var, ja, okay. Rundt omkring på stolene, der ligger der sådan en lille slip her. Vi er nemlig i gang med noget fundraising, som jeg lige vil minde jer om. Og som jeg sagde sidste søndag, selvom det er en lille seddel, kan der godt stå store beløb på. Er det ikke fedt? Vi har faktisk deadline for vores lille mini-fundraising her på søndag. Hvis du lige er dumpet ind her og ikke ved, hvad jeg snakker om, så kan jeg fortælle dig, at baggrunden det er, at vi sådan set har en ret fin og sund økonomi i kirken. Det ser heldigvis godt ud. Der er ingen store røde flag. Men vi har været så velsignet igennem de sidste mange år, at en af vores præster, det er så tilfældigvis mig, har haft noget ansættelse i det, der hedder Vineyard Norden, og derfor så har jeg ikke behøvet at have helt så meget ansættelse her i kirken, men det slutter til 1. februar. Så det vil sige, at vi har to muligheder. Enten er det, at jeg skal ud og finde et deltidsjob ved siden af det at være præst, eller også så skal vi simpelthen prøve, om vi kan hæve vores indtægter en lille bit smule ekstra, for at løfte lidt mere af min ansættelse. Så det mål, vi har sat os, det er, at vi vil gerne løfte med 6.000 kroner om måneden her i november, altså det vil sige vores faste månedlige indtægter. Og der er allerede nogen, der har meldt til vores banen, så tusind tak til jer for det, der allerede har gjort det. Og jeg ved godt, at der er så mange her i kirken, der allerede giver virkelig, virkelig meget og offer rigtig meget hver måned for, at det her det allesammen kan løbe rundt. Så jeg vil også bare sige på forhånd, tusind tak til jer, og jeg ved, der også er mange, der måske har svært ved at give endnu mere. Men hvis du har mulighed for at være med til at løfte dit bidrag en lille smule, eller måske at begynde at give fast til kirken, så udfyld den her og aflever i enten til mig eller ned i postkassen, eller bare skrive til mig i løbet af ugen, og altså helst inden på søndag, så vi kan se, hvor meget vi kan løfte det med, og så se, om det kan lade sig gøre. Det er simpelthen det, vi gør. Så tusind tak for gaven. Ja, så er det Christa, du er der, som skal fortælle os lidt. Giv en hånd. Ja, jamen, jeg vil lige fortælle om bønneuge. Vi har haft bønneuge her i kirken siden sidste søndag. Og det har været en fantastisk oplevelse indtil videre. Og tak til alle, som har været med inde og bede i rummet. Hvis du ikke lige ved, hvad bønneuge er, så er det en uge, vi holder en til to gange om året her i vores kirke, hvor vi låner kidsrummet, som ligger herinde, og indretter det, så det kun er dedikeret til tid med Gud. Og der er også engelsk oversættelse på alt derinde, så uanset om man kommer fra det ene eller andet land, så kan man i hvert fald være med. Og det gør vi simpelthen fordi, at vi ved, hvor vigtigt det er, at vi har en personlig relation med Gud, og vi beder sammen på den måde, at vi både beder hver for sig, og vi også kan se hinandens bønner og på den måde sådan følge med i, hvad der rører sig. Og den gode nyhed er, at jeg har først tid til at pakke bønnerummet ned på torsdag, og børnene skal ikke bruge det andet end her i søndag, hvor de er i gang. Så vi holder simpelthen åbent i rummet indtil til og med onsdag. Så hvis man ikke har noget at være inde i bønnerummet, så er muligheden nu, og ellers hvis man tænkte første gang, det var mega fedt, det skal jeg bare have noget mere af, så smut ind og book nogle flere tider. Jeg har udvidet kalenderen. Ja. Og det er på den her hjemmeside her, odensevineyard.dk/bed. Og så skal jeg fortælle noget andet rigtig spændende også. Mission julegave! Yubi! Yes! Det er sådan, at mission julegave er i luften, og det er helt fantastisk. Vi har været og er stadigvæk 11 indsamlingssteder på Fyn, som har givet den gas med og
bare få en masse legetøj ind fra privatpersoner, som er med på at sige, vi vil gerne give vores gode brugte legetøj og tøj til børn, hvis familier ikke har råd til at købe julegaver til dem den her jul. Så det går ud på, det er simpelthen, at vi er i gang med at samle en masse legetøj ind, og så har vi to uddelingsdage, hvor vi inviterer udsatte familier ind, som ikke har råd til at købe julegaver til deres børn. De kommer herind, hvor der ligger en masse skønt legetøj fremme, og så kan de selv gå ind og vælge, hvad der passer til deres børn, og så pakker vi det ind til dem bagefter, så det er bare klar til juleaften. Det er sådan konceptet. Og vi er der nu, hvor det er, at vi begynder at få rigtig meget legetøj ind. Der står en hel masse dernede, hvis man har lyst til lige at kigge ind og blive lidt benovet. Og så er der en masse ude i privathjemmene. Og stor tak til alle, der allerede har været med nu. Og nu er det sådan, at nu skal vi have sorteret det her legetøj. Vi skal have gjort det klar til at blive udleveret. Og så skal vi også have det uddelt med kærlighed og med omsorg, kan man sige. Så det, vi egentlig har brug for, det er hjælp til sortering, uddeling og så lave nogle hyggelige børneaktiviteter. Og uanset om man taler dansk eller engelsk, så kan man være med her. Så hvis man bare hvis man tænker, jeg har måske lige 2 timer en hverdagsaften, vi starter i næste uge igen med at sortere om aftenen, så meld dig på det. Hvis du tænker, jeg kunne godt tænke mig at lige byde nogle nye mennesker velkommen ind i kirken og vise dem lidt rundt, så meld dig på det. Og hvis vi ligger inde på vores Facebook-gruppe, der ligger der et link, hvor man kan gå ind og vælge, hvorfor nogle dage, at man kan være med. Og jeg håber sådan, at der er nogen, at der er flere, der tænker, ej, det kunne være så dejligt at være med til det her. Det skal bare være noget, hvor vi hygger os, og hvor vi er med til at række ud til andre mennesker. Så hvis I har nogle spørgsmål, så kom hen og snak med mig eller Jakob, der sidder dernede. Yes. Tusind tak, Christa. Hvor er det bare mega opmuntrende. Det bliver sådan en dejlig måde at velsigne byen på, så kom frisk. Yes. Nu her efter gudstjenesten, så har vi en hjemmelavet frokost, som Fatima hun står og forbereder til os nu. Og det koster ikke ret meget, man kan komme hele familien og spise, så jeg håber, I har lyst til at blive hængende til det. Nu tager vi en kop kaffe, en lille kaffepause, og hils på nogen, som du ikke kender. Og så fortsætter vi med en tale inden så længe. Værsgo.
Yes, velkommen tilbage til pladserne. Så vil jeg sige lidt. Hyggeligt at se jer, dejligt at se, at I er kommet igennem snevejret i dag. Er det ikke fint derude i dag? Det er smukt. Jeg har lavet en tale der hedder Renters Rente. Det lyder allerede helt vildt spændende, ikke? Så er I allerede helt op at køre. Wow. Tale om renter og inflation, og det bliver rigtig fedt. Jeg er blevet inspireret af, at min kone og jeg, vi har forsøgt at købe hus her de sidste par uger, samtidig med, at vi har fået en lille baby. Jeg kan fortælle jer, det er ikke rigtig lykkedes, den her oplevelse af, at man tror, man kan købe et hus, så finder man ud af, at banken de har alle mulige holdninger til, at renten er steget og alt sådan noget. Altså nogle spændende ting. Men jeg kan berolige jer med, at jeg skal ikke tale om økonomi, eller inflation, eller gaspriser. Men det her med renter, det er bare et godt billede på noget af det, som jeg gerne vil sige noget om. Fordi når forfatterne i Bibelen, de skal fortælle os nogle sandheder om livet, så bruger de, sjovt nok, meget ofte landbrugsmetaforer. Har du lagt mærke til det? Altså mange af de billeder og forklaringer, der er i Bibelen, det handler om landbrug. For eksempel siger Paulusen her i 2. Korinther 9, han siger, for husk, at den, der sår sparsomt, skal også høste sparsomt. Og den, der sår rigeligt, skal også høste rigeligt. Og der kan man sige, at det her med, at man skal høste rigeligt, hvis man sår rigeligt og sådan noget, det giver måske ikke så meget mening for sådan nogle sådan et urbant, moderne mennesker som mig. Jeg tror aldrig, jeg har sået noget i mit liv, ud over karse i børnehaven. Så jeg er sådan, jamen det er okay, jeg forstår pointen. Men det her med renter, det er noget, vi forstår i vores kultur, ikke? Det er noget, der giver mening. Man kunne måske tale om, at det med, at man investerer noget, så giver det afkast i form af nogle renter. Og der kan vi også sige, også i forhold til vores eget liv, altså det, som jeg investerer i mit eget liv, det kommer faktisk tilbage med renters rente over mange år. En forfatter, der hedder John McComber, som jeg har læst nogle af hans bøger her på det sidste, han skriver i sin bog Live No Lies, han bruger det her billede med en pensionsopsparing, hvor han siger, jamen altså, hvis man allerede fra sine 20'er af begynder at lægge bare et lille beløb til side hver måned, det kan I jo lære noget af alle jer, der er lidt unge i dag, bare lægger et lille beløb til side og gør det hver måned i over mange år, over 20 år, 30 år, 40 år, så ender man faktisk med at have med renters rente en mindre formue, den dag man går på pension. Men hvis man først går i gang senere i livet, i slutningen af 30'erne, som jeg for eksempel har gjort, klog som jeg er, så kan det godt være, at man sætter et større beløb af, men det giver slet ikke det samme. Det giver slet ikke den samme akkumulering over tid. Der er noget ved, han siger, der er noget ved den måde, vi investerer på i vores liv, som er vigtigt at forstå, fordi det her, det handler ikke kun om økonomi og opsparinger. Der gælder det samme princip for, hvordan vi investerer i resten af livet. Hvordan vi investerer i os selv, i vores karakter, i vores livsstil, den måde, vi gør tingene på. Og det kan vi se på lang sigt. Plus en dag, så er vi et sted, siger han, hvor vi tænker, nå, hvordan er jeg landet her? Det har noget at gøre med den måde, jeg har investeret på. Så det skal vi snakke om i dag. Og jeg vil læse et kort stykke, bare 4 vers, fra det, der hedder Paulus brev til Galaterne, hvor han taler lidt om det her. Og der står der sådan her. Far ikke vild. Gud lader sig ikke spotte. Hvad et menneske sår, skal det også høste. Den, der sår i kødet, skal høste fordærv af sit kød. Og den, der sår i ånden, skal høste evigt liv af ånden. Lad os ikke blive trætte af at gøre det, som er ret. Vi skal til sin tid høste, blot vi ikke giver op. Så lad os da gøre godt mod alle, så længe det er tid, især mod vores trosfæller. Så det her, det er som sagt et kort uddrag af det, der hedder Galaterbrevet. Og det, Paulus han gør i det her brev, det er, at han blandt andet forholder sig til nogle forskellige holdninger, nogle forskellige konflikter, der var opstået på den her tid, omkring hvad det egentlig vil sige at være en efterfølger af Jesus, eller om det, vi kunne sige, det vi også kunne kalde at være en troende kristen. De har nogle debatter kørende. Og Paulus han prøver så at sætte nogle ting på plads i det her brev. For eksempel, at det at være en kristen, det handler ikke om etnicitet. På det tidspunkt, der var det meget en diskussion, om man skulle være jøde og være omskåret, eller om man ikke skulle være.
Men, siger Paulus, og det prøver han så at forklare igen og igen, det handler om, at vi er mennesker, der tror på Jesus, og mennesker, som følger efter ham hver dag ved at vokse i kærlighed i alting i vores liv. Og så siger han, de der tror, de har fået Helligånden til at guide sig, Helligånden, som er Guds egen kærlighedsånd. Men selvom vi har fået den, så har vi et valg hver eneste dag. Vi har et valg i hver eneste situation, hver eneste time, der kan vi vælge, hvad er det, vi vil investere, hvad er det, vi vil så, sagt med landbrugsord, ind i vores eget liv. Og det har store konsekvenser. Så man kan måske sige sådan her, hvis man skal forklare, hvad det er, han prøver at sige, at Jesus død på korset, det sætter os fuldstændig fri, hvis vi tror på det. Fuldstændig fri fra vores skyld og vores skam. Det åbner op for en relation med Gud. Det er simpelthen kun troen, der kan give os det. Men vil vi også gerne, hvis vi også gerne vil opleve at leve i den her frihed i vores dagligdags praktiske liv. Frihed fra vores skyggesider, frihed fra negative mønstre, hvis vi gerne vil leve et liv også, som er fyldt af kærlighed, og fyldt af glæde, og fyldt af fred, og fyldt af håb, så er vi faktisk nødt til at forstå, at vores valg og vores livsstil har alt afgørende betydning for, hvordan vores liv udvikler sig. Okay? Så altså, selve troen på Jesus, selve det at blive taget imod af Gud og få en relation med ham og opleve, at han tager imod os, jamen, det skal vi ikke gøre noget for. Det er bare at sige ja til troen. Men hvordan ser vores liv så ud derfra? Det har vi en indflydelse på. Og det er det, han mener, når han bruger de her meget, meget religiøse ord med at så sige, at vi kan enten investere eller så i kødet, altså i vores menneskelighed, menneskelige, hvad kan man kalde egoisme, eller vores menneskelige natur, eller vi kan så i ånden, investere i det, som Gud han har for os. Og der er simpelthen et direkte afkast af, hvad vi vælger i løbet af vores liv. De ting, vi sår i vores eget liv, kan man også sige, de kommer tilbage til os senere. Dem kommer vi til at høste senere. Det er helt grundlæggende menneskeligt princip. Ikke? En amerikansk teolog, som hedder Cornelius Plantinga, fantastisk navn, synes jeg, han ser sådan her ud. Jeg synes ikke, at han ligner en Cornelius Plantinga, men altså, jeg synes, det er fint. Det må han selv om. Men han har sagt noget meget klogt om det her. Han siger om Galaterbrevet, som vi har læst sammen. Han siger sådan her. Uanset hvad vi sår, så gælder afkastets lov. Godt eller ondt, kærlighed eller had, retfærdighed eller tyranni, vindruer eller torne, et smukt kompliment eller en vranden klage. Uanset hvad vi investerer, så har vi en tendens til at få det tilbage med renter. Elskere er elsket, hader er forhatte. Tilgivere bliver som regel tilgivet. De, der lever ved sværet, dør ved sværet. Gud lader sig ikke spotte. Hvad et menneske sår, skal det også høste, citerer han som Paulus for. Giver det mening? Ja. Og jeg synes, det her det er så sindssygt vigtigt at forstå, når vi tror på Gud, fordi det betyder bare, at når Bibelens forfattere for eksempel advarer mod synd, eller advarer mod forskellige former for adfærd, eller siger, lad være at gå ned ad den vej der, advarer mod egoisme, advarer mod selvisk begær, eller alle mulige andre ting, så er det måske ikke fordi, at Gud han har den der sådan karikerede straf- og belønningssystem, som vi mennesker nogle gange tror. Det er ikke nødvendigvis fordi, at Gud han sidder oppe i himlen, og så kigger han ned på dig og mig, og så giver han sådan en karakter hver aften kl. 23, når vi beder aftenbøn. Ja, klarede du det godt i dag? Var du en god dreng? Ikke? Og så får du en lille belønning, eller hvis du har været en slem dreng, så får du en lille straf. Så tænker jeg dårligt om dig. Det er den idé, som vi mennesker så nemt får ind i hovedet. Der er også rigtig mange mennesker, der tror, det er det, kristendom handler om. Og det er så vigtigt for os at forstå, at det er det ikke. Og man kan jo spørge sådan her, måske ligger der en langt dybere visdom i at leve et livsstil, en livsstil, hvor vi er dedikeret til Jesus og til hans måde at leve på.
Der er en kinesisk filosofi, der lyder sådan her. Du har sikkert hørt den i andre udgaver, eller i noget, der ligner det her. Der lyder sådan her. Våg over dine tanker, for de bliver til dine ord. Våg over dine ord, for de bliver dine handlinger. Våg over dine handlinger, for de bliver til dine vaner. Våg over dine vaner, for de bliver til din karakter. Og våg over din karakter, for den bliver din skæbne. Altså, ligesom at når vi investerer et lille beløb hver måned i vores pension hele livet, og det bliver til mange, mange penge med renters rente, så prøver Paulus at sige sådan her, at vores tanker, vores små handlinger, vores små investeringer hver eneste dag i, hvordan vi lever vores liv, det kan i sidste ende, eller det vil i sidste ende, definere, hvilken retning vores liv det tager. Det vil simpelthen definere, hvem jeg er, og hvordan jeg er. Jeg bliver formet af de valg, jeg tager. For eksempel, hvis jeg igen og igen vælger den negative, kritiske tanke, hvis jeg igen og igen vælger at være den, der brokker mig, er utilfreds, altid vælger at se glasset halvfuldt, så kommer der en dag, hvor jeg simpelthen er endt med at være et negativt menneske. Så har jeg simpelthen mistet friheden til at være glad og positiv og optimistisk. Til sidst, så kan jeg ikke længere. Altså, så har jeg simpelthen ikke evnen til det mere. Så lander jeg i det. Så er nervebanerne simpelthen, efter så mange år med negative tanker og negativitet, blevet kørt så fast, at det er ekstremt svært at ændre det. Jeg siger ikke, at det slet ikke kan ændres. Og i hvert fald med Guds hjælp kan det ændres. Men det er rigtig svært at ændre. Prøv at spørge et menneske, hvis du kender et menneske, der for eksempel har kæmpet med en eller anden form for afhængighed i sit liv. Så spørg dem, om de ville have ønsket sig, at de havde taget nogle andre valg på et tidspunkt. Det tror jeg, at de vil sige, ja, der var nok en gang, hvor jeg ønskede, at jeg gjorde noget andet. Og hvor svært det er at ændre på det nu. Så vigtigt er vores valg hver eneste dag. Vores rytmer, vores livsstil, vores attitude og tilgang til tingene. Det er, at vores liv kan simpelthen komme til at se radikalt anderledes ud, ud i fremtiden, om vi vælger det ene eller det andet. Hvis I ikke synes, jeg har sat det helt på spidsen endnu, så kan C.S. Lewis, han kan hjælpe mig. Han sætter det virkelig på spidsen. Han siger, at hver eneste gang, vi tager et valg, så ændrer det noget i os. Det ændrer selve det inde i os, som tager beslutninger. En lille bitte smule. Og han siger faktisk, at vi med utallige beslutninger hele livet igennem ændrer os indeni, enten til et himmelsk væsen, der lever fyldt med Guds kærlighed mere og mere, eller til det, han kalder et helvedesvæsen, som lever mere og mere kærlighedsløst. Og det her, det er bare sindssygt kontroversielt, hvis ikke du er klar over det. Hvis du allerede er ret sur på mig over det her, så er du klar over det. Men hvis ikke du er klar over det, så er det her sindssygt kontroversielt i den her tid, vi lever. Jeg ved hvorfor. Det er fordi, at et af de helt store mantraer i vores tid, det er, at frihed, det er at kunne gøre lige, hvad jeg vil, når jeg vil det. Er det ikke rigtigt? Frihed, det er at kunne gøre, hvad jeg vil, og når jeg vil det. Og det værste, jeg kan gøre som menneske, det er at lægge bånd på mig selv. Det er at begrænse mig selv. Det er simpelthen det værste, man kan gøre. I meget af den, fortælling, vi hører i vores tid. Og det værste, en institution kan gøre, det er at gøre det samme. Ikke? Det er at lægge bånd på folk. Hvis staten kommer og siger, det der må du ikke, eller sådan må du ikke gøre, eller hvis kirken gør, altså siger, sådan må du ikke leve, eller du skal leve sådan her. Det er det værste. Og det her mantra, det kører der ud af, det er blevet sådan en helt fast del af vores samfund, at det er selvfølgelig sådan, tingene er, uden at vi har nogen klar idé om, hvor ender vi henne, hvis vi følger det mantra. Altså hvis jeg altid siger, det gælder om, det er at gøre det, jeg vil, når jeg har lyst til det,
hvor ender mit liv så henne, det taler vi ikke om. Det taler vi ikke så meget om. For det handler om personlig frihed. Det er næsten blevet en religion, vil jeg våge påstå. Personlig frihed er blevet en religion. Altså lige hvad jeg vil. Og derfor bliver det også forvirrende nogle gange, når vi så læser i Bibelen, fordi i Bibelen, der er frihed. Det er ikke friheden til at gøre, hvad jeg vil, når jeg vil det. I Bibelen, der er frihed, det er frihed fra mørket. Frihed fra ondskaben. Frihed fra døden og synden og sygdommen og smerten. Frihed fra at leve et kærlighedsløst liv. Og den frihed finder vi gennem tro på Jesus. Og så finder vi den også ved utallige små valg hver eneste dag, hvor vi vælger at følge efter ham. Ind i det liv, som han har til os. Ja. Ved at vi opbygger vores vaner, vores rytmer, vores livsstil og i sidste ende vores karakter til at blive et menneske, der lever mere og mere i Guds kærlighed og er Guds kærlighed. Og vores store forbillede for at se, hvordan ser det egentlig ud? Hvordan ser det ud at leve det liv? Jamen det er Jesus, det er derfor vi kigger hen på ham hele tiden. Der kan vi se, sådan ser det ud at leve fuldstændig i kærlighed. Totalt i Guds kærlighed. Så hvis alt det her, jeg står og siger, det er rigtigt, så er det, vi er nødt til, og jeg snakker ikke for evigt, bare roligt. Vi er ved at nærme os den sidste side. Men hvis alt det her, det er rigtigt, så det, der er resultatet for os, det er, at vi er nødt til at være intentionelle med, hvilke valg vi tager. Vi kan ikke bare ligesom tænk, nå, vi får se, hvordan det går. Paulus, han siger i det, vi læste, for han sagde sådan her, lad os ikke blive træt af at gøre ret. Altså lad os nu holde fast i at gøre det, som vi ved, er det gode og det rigtige. Paulus, han har ikke et eller andet fis med, at du skal bare følge, hvad du har lyst til. Og sådan noget. Altså det er ligesom ikke, det er ligesom ikke hele hans stil, vel? Han snakker om at så i ånden, altså i Guds ånd, og ikke så i kødet. Altså det, som jeg lige sådan måske i øjeblikket har en eller anden trang til. Han snakker om, at vi opbygger vores karakter med gode ting. Jeg tror, at det der med at gøre lige, hvad jeg har lyst til, når jeg har lyst til det, det er nok rimelig meget definitionen af det, Paulus kalder at så i kødet. Stort set. Ikke, måske ikke altid, men for det meste. Så modsætning, det er at være bevidst om, hvordan vi tænker og hvordan vi handler. Være bevidst om, hvorfor vi gør, som vi gør. Og så forsøg altid at så i ånden. Og så i det, som er Guds kærlighed. Investere i det, som er Guds rige, i det, som han leder os til. Fordi Jesus, han kom for at sætte os i frihed fra mørkets magt. Han kom for at give os total frihed. Og for at skabe et nyt folk, som er formet efter hans kærlighed. Et folk, der er formet efter hans forbillede. Et anderledes folk. Guds rige. Man kunne også sige, et folk, der dagligt investerer gode ting i sine tanker og handlinger og vaner, og på den måde bygger en karakter op, der afspejler Guds kærlighed. Og hvis du nu sidder efter at have lyttet til det her i dag, og har sådan en følelse af, at det er en lille smule overvældende, og at det også lyder ret svært, det jeg snakker om. Måske har du prøvet at blive desillusioneret. Måske prøver du det her med at investere i ånden og følge efter Jesus, men du ender måske alligevel med det, som du selv vil, og det, som Paulus kalder for kødet. Og så vil jeg bare sige til dig, hvis du har det sådan, så er du kommet i godt selskab. Ikke? Fordi det tror jeg, alle, der har prøvet, erfarer, at det er svært, og det er ofte, det ender alligevel ofte med det, man ikke vil. Og heldigvis så har jeg rigtig gode nyheder til dig her til allersidst. Fordi hele pointen med det, vi læste fra Galaterbrevet, og med det brev, med hele Galaterbrevet, som Paulus han skrev, hele pointen med hans brev, det er, at vi kan ikke efterleve Jesus i egen kraft. Vi kan ikke leve det liv, jeg har talt om, og følge Guds kærlighedslov, bare ved at beslutte det. Det er der ingen mennesker, der kan. Og det er derfor, Gud han har givet os en hjælper. Det er derfor, han har givet os Helligånden til at hjælpe os med det. I kapitlet før i Galaterne 5, der står der, de som hører Kristus Jesus til, har korsfæstet kødet sammen med lidenskaberne og begæringerne.
lever vi i ånden, skal vi også vandre i ånden. Vi skal vandre med Guds ånd. Fordi Gud, han vidste godt på forhånd, at det ville være umuligt for os i egen kraft at leve på den her måde, som jeg har beskrevet. Altid bare investere det rigtige. Så derfor så har han givet den samme ånd til os, som Jesus havde. Vi har simpelthen fået den samme ånd, som Jesus havde. Det er det, som Bibelen kalder for Helligånden, eller nogle steder for Jesu ånd. Og det er simpelthen den samme kraft, som er hos Gud. Så, hvordan investerer vi gode ting i vores liv? Jamen, ultimativt set, så gør vi det ved at give plads til Helligånden i vores liv. Jeg tror i virkeligheden, det her med at investere de gode ting i vores liv, det kommer af et at forstå, hvor desperat vores situation er. Hvor umuligt det er for os at opfylde det her kærlighedsliv. Hvor let vi falder for vores egne egoistiske motiver. Og så er vi begyndt at indrette vores liv efter, at der bliver plads til Gud. At der er plads til et personligt møde med ham, som kan hjælpe os med det. Og hvis det er sådan, vi tænker om livet, så bliver nogle af de her sådan åndelige praksiser, som for eksempel stillhed, eller bøn, eller bibelstudie, eller at holde helligdagen fri, eller bekende synder for hinanden, eller gå i kirke, eller faste, eller hvad det ellers kunne være, så bliver de her pludselig ikke sådan nogle trælse, begrænsende, sådan nogle, det her skal du, som nogen, der forsøger at begrænse vores liv, så bliver det pludselig livsnødvendigt. Så bliver det livsnærve. Så bliver det det, jeg har behov. Jeg har simpelthen behov for de her ting, for ellers så kan jeg ikke mødes med Helligånden, så kan han ikke hjælpe mig. Og fordi vi forstår den her sammenhæng, at vi har brug for Guds nærvær for at investere gode ting i vores liv, der kan give renters rente i det lange løb, så giver det pludselig mening, at det her, det er den fantastiske, kærlige plan, som vores far i himlen har for os. Ikke at vi skal gå i flinkeskole og blive sådan nogle pæne mennesker, der opfører os ordentligt, eller ordentlige, ordentlige kristne, der får en god karakter af Gud, men at vi bliver mennesker, der vokser i Guds kærlighed, der bliver ved med at forsøge at investere Guds kærlighed i vores eget liv. Og den gode nyhed til os, det er, at vi kan begynde at så i ånden, som Paulus kalder det, nu og her. Du kan begynde at investere i din karakter nu og her, også selvom du måske har brugt mange år på noget andet. Du kan begynde i dag at tage bevidste valg om at søge fællesskab med Helligånden, om at vælge Jesus til dagligt, om at vælge Guds kærlighed til dagligt. Og Jesus, han giver os det løfte, at enhver, der vælger ham, enhver, der sætter ham først, de kommer ikke til at mangle noget. Han vil give os lige præcis, hvad vi har brug for. Amen. Skal vi rejse os og bede sammen? Jesus, jeg inviterer dig til at komme og møde os nu. Hjælp os til at se, hvor det er, at vi ikke, hvor vi ikke investerer gode ting i vores liv. Hjælp os til at se, hvor det er i vores liv, at vi investerer ting, som giver dårlige renter, som kun kommer til at ødelægge vores liv, som kun kommer til at dreje vores liv i en forkert retning. Og så hjælp os til at se, hvordan vi kan investere i dit rige i stedet for. Tak fordi, at det du ønsker for os, Jesus, det er, at vi bliver den allerbedste version af os selv. Den allermest kærlige person, allermest kærlige version af os selv. Den allermest ægte version af os selv. Og hjælp os med at investere gode ting. Og så gode ting i den jord, du har givet os. Så bare har jeg lyst til at invitere nu her, give en anledning, som vi plejer at gøre om søndagen, til dig, hvis du måske aldrig har inviteret Jesus ind i dit liv og sagt ja til at tro på ham, eller måske har brug for at gøre det igen, forny dit ja til ham, så vil jeg bare give dig mulighed for at gøre det nu. Og det foregår helt simpelt bare ved, at du bare lige kan markere med en hånd, kun for
Det kan være, at I andre bare lige vil lukke øjnene et øjeblik. Det er bare for din egen skyld. Simpelthen bare markere med hånd og sige, det er mig, jeg vil gerne sige ja til Jesus i dag. Og så vil jeg bare velsigne det herfra. Tak. Er der flere, der vil være med på det? Så vil jeg bare lige bede en kort bøn for dig her, og jeg peger dig ikke ud eller noget. Så hvis du har lyst til at være med i den bøn. Er der flere, der vil være med? Så lad os bede. Jesus, jeg beder for dem, som har markeret nu. Jeg beder, om du vil komme og møde dem. Jeg beder for dig, som har markeret bare modtage Herrens ånd. Lad ham komme ind og møde dig. Jeg beder, om han må så gode ting i dit hjerte. Jeg beder, om han må fjerne enhver skyld eller skam eller mørke, der er ind over din sjæl. Sæt dig fuldstændig fri. Giv dig en ny start. Jeg beder, om han vil vise dig hans godhed og vise dig, hvad han har til dig. Og du vil tage imod det. Det beder jeg om i Jesu navn. Og så, inden vi går videre, så lad os bare lige bruge et øjeblik på at lytte. Jeg tror, at vi havde nogle ord før gudstjenesten. Vi delte ord med hinanden, når vi sådan beder for gudstjenesten. Og der var der nogen, der nævnte det her med. Der var flere, der nævnte det her med, at det er som om Gud, han vil gerne nå igennem til nogle af os i dag. Sådan, nogle gange så kommer man i kirke, og man hører en prædiken, og man siger, det var fint, og det var ikke lige til mig, og det var ikke lige sådan livsforvandlende i dag. Men jeg tror, vi havde sådan en fornemmelse af, at der er nogen af os i dag, som Gud, han vil gerne lige nå igennem. Han vil gerne nå igennem vores sådan forsvarsværker, og der er et eller andet, han gerne vil have os til at forstå i dag og lytte til i dag. Så er det okay, at vi bare lige tager et minut, vi bare lige lytter? Bare lige modtager og ser, om Gud, han vil tale til os, inden vi lige fortsætter. Så lad os gøre det. Kom, Jesus, og tal ind i vores liv. Vis os, hvis det er mig, du særlig har noget, du vil vise i dag, noget, du særlig vil tale i mit liv i dag. Så vis mig det, Jesus. Jesus, for din godhed. Jesus, tak, at uanset hvad du siger til os, så ved vi, at du siger det i omsorg. Og du siger det, fordi du elsker os. Så hjælp os til at tage imod det. Tak for det. Ja. Så hvis du tager imod det nu, så bare fortsæt med det. Og ellers så fortsætter vi med at Benjamin og Sara vil lede os i et par sange, og hvis der er noget af det, jeg har talt om, som har på en eller anden måde, du er blevet ramt af det, så vil jeg opmuntre dig til at komme over og blive bedt for herovre. Hvis du har andre ting, du gerne vil bede for, så er du også meget, meget velkommen. Det kan også være sygdom eller smerter eller andre ting, eller en anden personlig situation, så er du meget velkommen. Vi står nogle stykker over i det her, i det varme hjørne herovre, og så vil vi gerne bede for dig. Og så slutter vi gudstjenesten af om en 10 minutters tid. Så værsgo, kom til forbøn. Everything else can wait. I've come to see your face. Everything else can wait. I'm here for you. Try again. Everything else can wait. I've come to seek your face. So everything else can wait. I'm here for you. I want to just be here at your feet. Just be here.
here on my knees, here in your presence I am complete. Jesus, you're all that I need. Everything else can wait, I've come to seek your face. So everything else can wait, I'm here for you. I want to just be here at your feet. Just be here on my knees, here in your presence I am complete. Jesus, you're all that I need. I just wanna be, just be here at your feet. Just be here on my nothing I want more, 'cause nothing matters more. There's nothing I want more, 'cause nothing matters more. There's nothing I want more. There's nothing, 'cause nothing matters more. There's nothing I want more, 'cause nothing matters more. Nothing matters more. There's nothing I want more, 'cause nothing matters more. So I'll just be here at your feet. Just be here on my just be here on my feet. Just be here on my knees. Here in your presence I am complete. Jesus, you're all that I need. So I'll just be can wait.
to seek your face. So everything else can wait, I'm here for you. I want to just be here at your feet. Just be here on my knees. Here in your presence, I am complete. Jesus, you're all that I need. So I'll just be here at your feet. Just be here on my knees. Here in your presence, I am complete. Jesus, you're all that I need. Where can I go from your presence? Where can I run from your spirit? You lead me there. Spirit, you meet me there. Where can I go from your presence? Where can I hide from your spirit? You find me. Spirit, you find me there. From the highest highs to the lowest lows, from the mountaintop to the valley below, you meet me here. Spirit, you meet me here. You go before me, your love surrounds me, changing.
threaten to. You are steady when I can't be still. Your love finds me, and it always will. You don't give up even when I do. You don't walk out when I threaten to. You are steady when I can't be still. Your love finds me, and it always will. You don't give up even when I do. You don't walk out when I threaten to. You are steady when I can't be still. Your love finds me, and it always will. From the highest heights to the lowest lows, from the mountain tops to the valley below, in the darkest night, though I try to hide, even there your light shines bright like the Tak for en dejlig, dejlig gudstjeneste. Der er frokost nu her, og I er meget velkommen til at blive hængende til det. Og så ses vi igen næste søndag. Ha' en rigtig god uge.